Squawk! Aha! Ej, Pirate Bay er rigtig godt. Jeg kan hente bøger og DVD'er og CD'er. Alt muligt, og det har ingen konsekvenser for mig. Squawk! Jeg er konsekvensfuglen fra NSA. Og fordi jeg ved, nogen i den her by sidder og downloader ulovligt på nettet og ikke har respekt for firmaernes patent og royalties og copyrights, så smadrer jeg nu byen. Squawk, se nu, hvad de har gjort med mig. Kære børn, I skal lære af mine fejl. Husk, aldrig at downloade ulovligt. Så ender man i spjældet, og der er ingen plads til at flyve her. Og man bliver så tørstig. De giver dig ikke andet at drikke en toiletvand her. Squawk! Helt en sang. I har aldrig hørt den før. I kan ikke sagsere os. I sagsere jer med konsekvens.